linjerne og de to keeper. Ellers flottet kampen i gang. Brabrand, der ligger ud med at prøve at sende en bold frem. De lider lidt på banen begge to. River også noget græs op. Der har også regnet lidt hen over Danmark de dage her, så det bliver spændende at se, hvad det er for en... eller hvordan banen tager imod spillerne i dag. Om det bliver revet op, eller om den kan holde til det. Der kommer i hvert fald en bold frem her. Brabrand først hjemme. Prøver at sætte indkast for det. Ud til Damtoft. Sender den videre til Jonasson. Og spark til Brabrand. Er jo to hold, der har mødtes i indeværende sæson. Mødte hinanden i august måned. En af de første spillerunder, hvor AB altså vandt 2-1. AB kom foran først 1-0, og så fik Brabrand altså udlignet, men det blev AB, der fik scoret det sidste mål til 2-1. Jeg kan så samtidig sige, at mens vi har en lille skadespause, at i netop den kamp blev der givet 8 gule kort. Herunder et til hver af de to cheftrænere. Det lyder til, det er en kamp, hvor bølgerne har gået højt. Må vi se, om det også bliver tilfældet i dag. Så skal vi i hvert fald lige have Brabrand-spilleren på benene igen. De får lige lidt tilset. Så småt på benene igen, man skal jo lige med ud. Sender den langt op ad banen, faktisk hele vejen op til modsat til hjemmeholdskeeper. Jeg kan se, at Brabrand forsøger sig lidt på de her lange bolde allerede. I hvert fald haft et par stykker indtil videre. Ja, som der også kommer en lang bold modsat til Mathis. Får driblet sig lidt ind i feltet, bliver stoppet af Brabrands forsvar. Vi kan lave en omstilling. Det er så også fældet. Jesper Brink, der får sendt en svær bold ud af banen.
spiller den lige lidt roligt rundt. Hjemmeholdet har ikke noget større pres på sig. Og gæsterne får egentlig først pladsen til det. Flad bold ind. Stør sendt den tilbage med hælen. Jonasson, men ikke til nogen fra eget hold til at samle den op. Ja, der er så faldet. Jarju får ikke noget for det. Nu er Engel. Får de fint opsnuppet igen, Brabrand. Skift lidt lige nu. Mellem de to holds fødder. Magnus Andersen søger lidt hjælp. Sender den ud. Tilbage til Andersen ind i Storfelt. Får presset dem godt tilbage på banen. AB. Kommer der måske en omstillingsmulighed her. Har 3 med hjemme fra Brabrand. Fødderne på Brabrand igen. Ind foran til en fri. Skal bare finde pladsen. Skyde. Fin redning. Stadig i live. En skud af Jonathan Mathis. Igen. Går forbi mål. Går ud til et hjørnespark. Nu er det lige 2 farlige fra AB i streg. Og altså Vågen derinde imellem stængerne. Det næsten være Lukas Martin, de har stående derinde. Brabrand kommer der flad en forreste stolpe, men går ud til et målspark. AB, der står på kanten af det store felt, klar til at få presset op. Gør også, at Brabrand skifter taktik, sæt ud til, i stedet for at spille den op. Lægger han an til at skyde den op ad banen. Jeg er fældet. Ingenting. Igen ud til Damtoft. Tilbage til Kudelka. En bold op i Ingemannsland. Tager sig tid, man bliver også presset af AB's forreste. Ligner også, at han skyder ind på ham. Kommer godt ud derinde. Godt med sang fra tilskuerne i dag. Skulle vist også være et arrangement her i AB efter kampen for tilhængerne.
Måske kontra til hjemmehold bliver fældet for ikke noget. Sender den forbi den. Foran godt kommet ud af Martin i målet. Lever endnu. Så ud i handskerne. På keeperen. Godt kommet ud og få gjort så stor. Den ind i målet. Og så altså på lige nu AB. Dem der mest sandsynligt til at score kampens første mål. Og også dem, der har favoritværdigheden som rækkens etter. Men Brabrand kommer altså også med en portion selvtillid efter at have vundet 4-0 i sidste runde over VSK Aarhus. En chance her til AB. Fint forsvarsspil. Rasmus Juhl. Godt forsvarsspil af gæsterne. Se her, som hjemmehold får et hjørnespark. Og dækket godt op inde i det lille felt. De står altså tæt derinde, men spiller den kort i første omgang ud til en fri i det store felt. Prøver at forsøge sig blat i første omgang. Men ikke noget, der blev rigtig farligt. Den får dog forsøget igen. Nu står de knap så kompakt inde i det lille felt. Har lige fået spredt sig lidt mere ud. AB. Kommer der i det store felt. Løber endnu. Holder den inde. Så man kunne få afslutning på, men går over mål. De er farlige lige nu, AB. Kommer i hvert fald til chancerne, så det er bare lige med at få slutproduktet. Igen lægger han an til at sparke dem frem. Lukas Martin. Lukas Martin, de faktisk har lavet eller hentet fra Arsenal på en lejeaftale. Så ikke hver dag man hører, at de danske klubber lige får lov til at låne over fra de helt store Premier League-klubber. Han har også gjort det godt indtil videre inde i målet. Har haft lidt at lave. Igen som der kommer en. Der står helt fri bag os i feltet. Kunne ikke få afslutning på.
Ja, de dækker dem godt om, Brabrand. Også først for bolden der. Så vel turen ind i det store felt. Bliver så blokeret i det sidste. Ellers fint løbet. Lidt over et kvarter har vi spillet af dagens kamp mellem AB og Brabrand, og det er altså AB, der presser mest på at komme på måltavlen lige nu. Lad bold ind mod midten. Vi ser som endnu en. Deler spillet lidt ud. Gerne have den over mod bagerste område, men Markus Emersen fra AB får altså sat en fod på ud til et målspark. Og så der Brabrand-spiller, der har sat sig, signalerer også ud til bænken, at det nok skal være en udskiftning. Får også assistance derinde. AB har ude også kampen i dag samarbejde med de lokale butikker i Gladsaxe om at støtte erhvervslivet i kommunen. På vegne af AB og alle butikkerne vil vi gerne sige en stor tak til alle jer, der er gået i jeres lokale butikker. Ligner også umiddelbart, de vil have foretaget en udskiftning. Brabrand. Og Brabrand får som udskiftning med nummer 2, Tobias Olesen, og banen kommer med nummer 13, Lukas Møller. Lukas Olsen, der måtte sætte sig og gå ud. I stedet er det så Lukas Møller, der er kommet ind. Bliver clearet. Jeg skulle til at sige, at vi må se, om det har taget noget af AB's momentum med den her lille pause, men får der et hjørnespark, som Nora Engel stille og roligt er på vej ud til. Ja, hættet væk. Kontra til Brabrand. Magnus Andersen, der får den igen her. Så sådan den foran bliver blokeret. Lever endnu. Ja. Sparket ind i forsvaret igen. Kommer ind mod det lille felt. Får altså ud til den kast. AB, der vinder den. De kan få pladsen til at stikke den anden vej, men
Jonathan Christensen får fat i bolden. Fejlaflevering. Lang bold frem til Emerson, men ikke nå den. Værd at bemærke for AB er også, at de i dag må undvære deres anfører Søren Ildsø. Har altså karantæne til dagens kamp, og apropos det, så er Ovonto Mullings med igen, efter han har udstået sin karantæne, har altså ikke været med de sidste 2 kampe, efter at have fået et dobbelt gult, altså et rødt kort. Jeg vil altså gerne have nogle frispark, når de lægger sig i græsset, men ikke så... det var ikke så hårdt, dagens dommer. Giver også lidt længere tidsspil, og det er jo egentlig... det er jo fedt at se, som ser. At der ikke er så mange pauser. Så jeg sender en lang bold frem. 1 mod 2. Vinder heller ikke den duel. Ja, der kommer lidt mere med Brabrand, men kæmper alligevel med at komme igennem deres defensiv. Ud til Mathis. Skal sende en bold frem til Damtoft, men får foden på. Brabrand og så smider den bold væk. Lang bold frem også. Meget lang. Hele vejen frem til Adam Benediktsson. Ærgerligt, når det er, de har bolden. Brabrand, at de ikke får lidt mere ud af det. Jeg fik også lige talt med Brabrands cheftræner inden dagens kamp, Michel Mario Demantis, om at, hvad han forventede af sine spillere i dag mod AB, og han forventede, at det var samme arbejdsindsats som i lørdags, hvor de vandt 4-0 over VSK Aarhus. Alle arbejdede hårdt hele kampen, og han ville ikke se sådan noget som individuelle ting, som manglende returløb, eller at man trækker sig i nærkampe eller lignende. Det Brabrand selv kan styre, forventede han også, at sine spillere styrede her, som AB lige laver, eller får en afslutning på. Men han vidste også godt, Brabrands cheftræner, at det ville blive en svær kamp i dag, og sværere end sidst de mødte AB. Og se her, hvor der er jeg skulle sætte hovedet på derinde. Det er lige lettere sagt end gjort. Ja, men som sagt, at de tabte 1-2 til AB i august, så tænkte han godt, at det i dag vil blive sværere end kampen i august. Den kunne sagtens have endt som en uafgjort, set med Brabrands træners briller. Jeg vidste også godt, at AB var blevet bedre siden august, så der skulle kæmpes for at få point med i dag.
Nu må vi se, der står stadig fortsat 0-0 i dagens kamp, og så er det jo en pointdeler, som bliver stået lige nu, men der er kun spillet en fjerdedel af kampen, så selv sagt kan meget nå at ske nu. Bliver der altså fløjtet for frit spark. Så når den modsat, der er et meter imod det store felt, bliver hættet væk igen. Så får Brabrand altså frisparket. De kan meget vel komme frem til nogle chancer AB, men slutproduktet mangler. Og lige for at placere os ordentligt og sætte det rigtige hoved eller fod på. Brabrand døjer også lidt med det her med skader og nok så meget sagt, men de sætter sig der i græsset. Har gjort det et par gange indtil videre i kampen. Fejlaflevering igen. Ja, direkte føring til Brabrand. Hvor de så heller ikke det store ud af. Ja, den sparket frem. Så kommer der måske en chance her til AB. Sparker selv og bliver også pillet på vejen, men ingenting. Går i stedet ud til et målspark. Kommer frem der. Brabrand først på, men smider den væk. Boldt ud til Mathis. Bliver taklet. Tilbage af Brabrand for frispark. Ligger han til at sparke den op ad banen. Ja, gå ud af banen. Så runder vi altså en halv times spil.
Brabrand har altså alligevel lykkes meget godt med at holde dem helt fra ilden. Det er lidt en forsvarskamp af Brabrand, ser det ud til, der måske lidt mere satser på at få nogle omstillinger. Sparker den væk igen. Et point mod tophold er jo også meget godt, men der er bare langt til mål, hvis I skal være sådan her i 60 minutter offside. Holder den i spil. Sender den over modsat. Næsten en fri damptræf derude, hvis det var, at den ikke blev lidt for lang, den aflevering. Han får da øvet sig i et par målspark. Lucas Martin. Ind i målet. Skal vi også huske, at det er oprykkere fra 3. division, Brabrand. Så skal jeg prøve kræfter med denne sæson i 2. division. Som altså møder tophold i 2. division, så det bliver lidt en forsvarskamp. Det kunne man måske godt forvente, når man har de to ting i mente. Se om han kan få skabt pladsen. Får så sparket den ud til lidt hjørnspark. Du kan stadig gå og købe dit lod og være med i lodtrækningen indtil det 40. minut. Husk, at det går til et godt formål. Vi takker for jeres support og for at stå sammen med os om at bekæmpe cancer. Og der var på loddet, det var ude foran, det fik 1889. Står lidt længere ude i det store felt den her gang, men vil gerne lige lave den her. Så det bliver sparket ind på anden fod. Får et nyt hjørne. Måske en omstilling. Hvis de kan få pladsen til det. Brabrand fint, ellers løst det der, hvis det var meningen. Og sendt videre. Han er hurtigere. Ind i det store felt bliver væltet. Intet straffespark, siger dagens dommer lynhurtigt. Fint bold frem. Op til Mathis, der selv har turen, der en god refleksredning igen af Lucas Martin.
Fremragende præstation af den unge keeper, blot 19 år. Kommer i store felt på at søge at sparke første gang. Og igen bliver blokeret af 2 omgange. Så det er 2 mod 3, men den vinder AB's defensiv. De er hurtigt hjemme igen, AB. Og altså stoppet de her omstillinger. Meget effektivt. Frem til Engel. Jonasson. Så kan Brabrand søge at sende en ny bold frem, men bliver også lige til den gode side. Endnu en lang bold. Bliver lige lang nok, lige skæv nok, de bold, de sender frem. Skal selvfølgelig også reagere hurtigt, men det er også lidt for hastigt ud i forhold til, at det altså ikke lykkes. Men nu har de prøvet et par gange. Endnu et hjørne til hjemmeholdet. Denne gang vælger de at stille sig tæt ind i det lille felt. Løber ud og modtager den. Ja, den, og så går den. Adrian Kudelka altså står noteret for den. Meget fortjent, kan man vist ikke sige andet. Kan også være, at Brabrand får løsnet lidt op nu. Nu kan de jo ikke forsvare det ene point hjem. Nu skal de altså op i den anden, hvis de skal have noget med fra dagens kamp. Lang bold. Modsat. Godt med plads ude på kanten. Forsøger at sende den frem. Falder samtidig. Forsøger at samle sparket direkte i maven. Og en af Brabrand-spillerne.
til Magnus Andersen, men mister den. Nu må vi se, det var jo også AB, der kom foran, da de to hold mødte hinanden i august. Der var det altså Brabrand, der fik udlignet lige efter. Se om opskriften, at det bliver det samme i dag. Og først lige et frispark til AB. Det ligner det, at han peger ud på bænken, om der er udskiftning måske. Nej, bare lige netdommeren, der lige skulle op og snakke med en af trænerbænkene. Fint sluppet igennem. Ja, bliver altså taklet i sidste ende. Nu bøvler de altså noget med Brabrand og kunne komme igennem AB's bagerste rækker. Så skulle vi altså få en scoring her i første halvleg. Og taget kampens spil i betragtning, så er det nok meget fair, at det er AB, der kommer på måltavlen. Fint bold modsat, masser af plads. Snyder også et par spillere og vælter. Ingenting. Fortsætter. Skyder over mål. Kan vi da lige se målet en gang mere her. I mellemtiden kommer altså over bagerst der, så får han sat hovedet på. Adrian Podolka. Så lyder det til, at de har en fest, AB-fansene. Så kom ikke ret meget længere ind i feltet. Så den kommer ind der direkte i handskerne på Lucas Martin. Jagter altså 6. sejr på stribe i dag, AB. Lige nu er de godt på vej, men mangler altså en halv fodboldkamp endnu. Ja, med et par minutter til pause. Sparker og skyder den op i helt op og fjerne spindelvæv op i krogen.
i fødderne på AB. Bold frem, og lige ved at den kan blive scoret på i anden omgang, men hvor vi havde hvis det passerede baglinjen. Og det skulle også blive det sidste for første halvleg her, hvor AB har bragt foran 2-0. Vi er tilbage igen her til anden halvleg efter en kort pause. Først er Adrian Kudelka, og så er Marco Vesterholm lige 5-10 minutter inden pausen. Og også AB, der har siddet på nærmest det hele i første halvleg, så det var fortjent nok, det var dem, der kom først på måltavlen. Men nu må vi se, om hvordan Brabrand svarer igen på det her. Jeg har egentlig holdt dem meget godt væk fra ilingen, men fandt så lige nogle huller i forsvaret til sidst i første halvleg. AB. Der kommer en bold frem mod Mullings. Lynhurtigt taget frispark af Jonasson fra AB. Forsøger at prikke den frem, men skæv nok. Men AB-hold, der faktisk bare starter, hvor de slap første halvleg. Blokeret af Brabrand. Og også fint samlet op igen af AB. Lidt langt bold frem til Mullings. Med ud at tage duellen. Frederik Lindgaard, der tager sig indkastet ind til Vesterholm. Ind i det store felt, men går til et hjørnespark, ser det ud til. Som de har gjort så ofte før, så går de 2 mand ud. Nu er Engel, der går med ud til Frederik Lindgaard. Igen sender de en kort først, flad ind foran i det store felt, men giver Brabrand en mulighed for at stikke frem. Og den skal han være sikker på for at komme ud til, det er han også. Benediktsson ind i målet, og så forsøger de altså at skyde ned mod Tom Bål. Ikke dumt ting af Brabrand. Men han er hurtigt tilbage på sin bøn, Benediktsson. Lang bold modsat. Kommer først på Brabrand. Er også et målfarligt hold AB, dem der har scoret flest mål i rækken. Hele 31 styks på de her 12 kampe nu. 33 mål blev lukket
14 ind i den anden ende. Så de kommer altså frem til deres chancer for at score på dem. Se om han vælger at sparke den op den her gang. Chance, hvis man vil afhente sin præmie på nummer 358. 358, som har vundet en serveret kampbold. Om 5 minutter trækker vi et nyt nummer, hvis den ikke er blevet afhændet. Måske en chance til Brabrand, kan han få sendt den over modsat, bliver lige skæv nok. Går i handskerne på Benediktsson. Sætter hurtigt spillet i gang igen. Så se om jeg lige kan få vist en af målene igen. Om et øjeblik skal vi have spillet sunket sig. Se om AB kan få noget ud af den. Bliver blokeret i første omgang. Lever endnu. Blokeret i anden også. Og sparket væk. Og han er løst meget fint. Så lige AB's første mål. Jeg får se der igen. Ind i det store felt forsøger at hætte dem videre med baghovedet. Men god til et målspark. AB, der forsøger at spille bolden op. Står heller ikke så højt i presset. Brabrand i hvert fald ikke nok til, at de er helt farlige nede i AB's forsvar. Fint bold frem, men også godt få skubbet væk.
Se om AB kan komme frem og blive målfarlige. De har jo været gode til at få skabt deres chancer. Der har bare lige manglet lidt slutprodukt på noget af den. Ovilling. Mullings fik jo lige blandet hans fornavn og efternavn sammen. Ovonte Mullings. Og altså et frispark bare nede på egne banehalvdel. Jesper Brink, der får sparket den frem af banen. Opsamlet af AB, men blokeret endnu en gang. Denne gang noget Brabrand måske kan få samlet op, men fortsat. Spillet indikerer dommeren. Så det er Vesterholm. Ind til Engel. Vesterholm igen. Mullings. Vesterholm, der sender den over i bagerste område, med det bliver clearet. Første omgang lever I nu, indtil den ikke gør længere. Og heller ikke nogen helt uerfaren person, som AB har i spidsen. Cheftræner Johannes Karl Gudjonsson er tidligere islandsk landsholdsspiller, fik altså 34 kampe. Og foruden det, så har han spillet for genkendelige klubber som Burnley, Leicester, Wolves, Real Betis og Aston Villa. Så det er en erfaren herre, som AB har i spidsen, var det jeg vil sige. Fint samlet op af Brabrand, forsøger med skuddet selv. Mathias Laursen. De er også rettet af, men ikke yderligere farlig for Benediktsson inde i kassen. Jeg kan også lige talt med Kasper Reinhardt, holdleder for AB inden dagens kamp, hvordan han synes sæsonen var gået indtil videre. Den var gået fint, sagde han. Der var ikke så meget at sætte en finger på. Det var lidt en sløv start, siger han, men kan ikke brokke sig, og det kan man heller ikke, hvis man ligger ikke brokke så stort i hvert fald, hvis man ligger nummer 1 i anden division, som AB gør i skrivende stund. Satsede ham på, at det ville blive en fordel for AB, det med, at de skal spille på deres egen hjemmebane. Det er en god bane, sagde han selv, og at da de mødte dem Brabrand sidst, og det var på Brabrands hjemmebane, så kendte de deres egen bane og kunne udnytte det til nogle dødboldsituationer. Nu skal vi lige se, hvad Mullings får ud af det her. Sender den videre. Jeg har reddet derinde Martin.
har kastet sig, og så bliver den sendt over. Nu så er der området i forhold, så et par skud lige nu. Den går over kassen. Det er lidt det, der genkender AB godt i indtil videre den her kamp, hvis vi skal se foruden de 2 mål, de selv sagt har scoret, så er de dygtige til at komme frem til chancerne og få skabt dem, men lige de sidste 10% mangler der altså for, at der kommer lidt flere mål fra deres hånd. Har vi altså rundet en times spil. AB, der sidder på klart det meste af kampen, også dem, der har bragt sig foran i første halvleg. Mål scoret af Kudulka og Vesterholm. Men det ligner ikke et mandskab, der er færdig med at score mål i den her kamp. Kalder på den modsatte Lindgaard. Det kommer der. Så kommer den over. Bager sætter hovedet på. God redning igen derinde af Martin ind i målet. Lynhurtigt den bold frem igen. Hættede den væk. Tvivl om han inde eller uden for feltet måske. Eller at være sikker. Kommer der så frispark til Brabrand. Hvor har de fået et par stykker af. Og nu når vi taler om Brabrand, så er det jo kun et år siden, hvor det var, at de leverede. Hvis vi godt kan kalde en sensation i pokalturneringen. De slog både Randers FC og FC Nordsjælland ud af pokalen i henholdsvis runde 3 og 4. Vandt 1-0 over Randers først, og så da de trak Nordsjælland i runden efter, der vandt de 11-10 på straffespark. Hvis det er temmelig præcis et år siden her i forgårs. Så røg de så ud til Viborg i runden efter, hvor de først og fremmest spillede 1-1 i første kamp, men hvor det så ses der slået i returopgør 6-0. Og sådan nogle store modstandere i det daværende 3. divisionshold for Brabrand lige stødt ind i og leverede 2 pragtfulde præstationer med sejr over henholdsvis Randers og Nordsjælland. Se om Brabrand kommer frem til noget der, for i hvert fald en afslutning på. Hvilket er mere, end vi har set fra Brabrand. I hvert fald den farligste afslutning, vi har fået fra Brabrand i den her kamp. AB, der fortsætter med at vil spille op fra eget mål. Og så ligner det, at dommeren trak det gule kort op af lommen. Og så er der også tabes indfører Andrea Kudelka med nummer 4. Jeg har så også et frispark til Brabrand på ikke noget dumt sted. Så de kan få lagt et indlæg ind i et godt sted ind i feltet.
Over til bagerste område bliver så hættet væk. Hvor i stedet et frispark. Så når den videre løber ind i 3 forsvarsspillere fra AB. Ud til Laursen, sender den over bagerst, holder den inde. Så skulle han blot have hovedet på, men ryger over. Det er en svær bold. Så er der udskiftning, signalerer dommeren. Da jeg talte med Brabants cheftræner Michel Mario de Montis inden kampen, og jeg spurgte, hvad han forventede af kampen her mod AB, sagde han, at det er jo rækkens stærkeste hold. Det kan vi jo alle sammen se i tabellen. Og hvis man skulle kigge over, hypotetisk kigge over 6 kampe, vil hans vurdering være, at AB nok vil vinde 4, Brabant 1 og så en uafgjort den sidste. Så sandsynligheden eller chancen, eller hvad man skal sige, er ikke store eller til Brabants fordel, men at han da helt klart håbede, at Brabant selv kunne rykke nogle marginaler, og så kunne det da selv sagt være dejligt med en sejr. Der er lang vej, som det ser ud lige nu. Brabant holdt dem godt fra at score i første halvleg, men på et par minutter måtte de så se sig komme bagud med 2. Her, hvor der er en 25 minutters spil tilbage, så skal Brabant også til at få lykkes med noget af det i deres offensive spil, hvis de skal gøre sig nogle forhåbninger om at få point med på dagens kamp. Men det ser svært ud lige nu. Det er også AB, der sidder på meget af det. Bliver fældet, får ikke noget frispark. Han har så lige et overblik, tager også lidt, sænker lige tempoet lidt. Begynder de altså at presse lidt på nu, Brabant.
Jajo, der lige er op og få prikket lidt til Ibsen fra AB. Her vender Brabranden også. Se om de kan få vendt rundt. Nogle kortvarige affære tilbage i fødderne på AB. En bold frem til Engel. Ja, nærmest forærer den så til Brabrand. Møller, der får sendt den videre. Fejlaflevering. AB der også får et frispark på den. Ikke meget nussen om Lindgaard. AB er hurtig til at få sat spillet i gang. Den står. Med tackling. Totalt skæv bold. Brabrand smider den væk igen. Og vi har fået dagens tilskuertal. Vi er i dag 722 tilskuere på Gladsaxe Stadion. 722 tilskuere lød det til, der blev sagt over speakeren på Gladsaxe Stadion. Der altså huserer den historiske klub AB. Se hvad de kan komme frem til. Lever endnu. Så får de altså løsset den ud af farzonen. En flad bold frem til Mulling. Også fint kamp hjem. Gå til lidt indkast. Bliver der peget ud mod trænerbænken igen. Ja, det begynder vist at smage en sejr til AB. Thomsen, og på banen kommer med nummer 17, Simon Skovlund, og nummer 21, Jonas Bergvald. Og lige Brabrand, der lige fik skiftet lidt ud. Og en ellers glimrende skud på mål her. Nora Engel. Og altså forbi. Det er bare lige noget liv igen i AB's publikum.
Møller, der vinder den bold. I samme omfang løb ud og tage indkastet. Se om der kommer flere lækkerier her. Det bliver i hvert fald fløjtet og givet en gul kort til Brabrand. Vi henter check-up. Jeg får kæmpet så fint ud af den, umiddelbart Brabrand bliver taklet for ikke noget ud af det. Bliver der signaleret på udskiftning igen. Jeg synes, at vi passende lige kan se målet en gang mere. Hvordan AB fint, rigtig fint får sendt den der frem til Emerson. Og så kan de altså sammen få smidt den der i kassen. Denne gang er det AB. Lindgaard står i hvert fald klar med bolden til at tage sit indkast. Og det udskifter også nummer 20, Markus Emerson. På banen kommer med nummer 39, Nora Danbød Poulsen, og nummer 41, Thomas Tobias Spacing Dalton.
Se om AB er færdig med at få banket mål i kassen. Fint sendt videre, ellers hvis den kunne have nået den. Udgik med nummer 6, Rasmus Juhl, og nummer 11, Mathias Clausen. På banen kom med nummer 12, Michael Pedersen, og nummer 28, Glenn Isle. Vi får hørt Brabrands udskiftning også. Ja, så alligevel en lille tur hjem, de har Brabrand, når de skal hjem efter kampen tilbage til det midtjyske her fra Københavnsområdet, hvor kampen bliver spillet. Kunne det selvfølgelig have lunet, hvis de kunne have fået point med hjem, men det er ikke nogen skam at tabe til anden divisionens førsteplads AB, når man selv er oprykker fra 3. division. Galler på den, Littengård. Sender han altså frem til Mullings. Fint ud og få samlet op. Lukas Martin. Har vi en 10 minutters spil der omkring tilbage af kampen. Og det er altså lige nu så ud til at være AB. Nu skal vi lige se Brabrand for en forjæring her. Det gik ikke meget ud af. Fint komme hjem og forsvaret af AB. Og tager den med ro, selvom at Brabrand prøver at presse lidt på. Planen der umiddelbart så ud til at klare det fint, trods at det har været en godt med regnvejr. Så er den der ikke helt revet op, så det ud til. Fin bold frem, som han kan forvente rundt, og så offside lyder det så. Og sparkede den op. Så ud over sidelinjen.
Nu se her, hvor Brabrand får et hjørnespark. Om de lige kan komme op og få pyntet lidt på måltavlen. Må næsten være deres første. Står tæt inde i feltet, for bokset den væk. Benediktsson. Og holdt den med fremme, men til et målspark. Vil fortsat spille den op. Og noget af en skæver der en bold. Får jeg lige gæsterne et indkast. Langt fremme på banen. Hvor den inde i feltet, men må passere baglinjen og gå ud til et hjørnespark. Dommeren der lige inde og få ro på tropperne. Står også meget tæt igen inde i lille felt. Kommer der lige ved at få hovedet på, men der er så også frispark til hjemmeholdet. Nu skal den her kamp nok bare stille og roligt køres i mål for begge mandskaber. Den er, kan man faktisk godt sige, ved at være afgjort. Men Brabrand får ellers presset fint på endnu. Står fint højt på banen. Får også vundet den bold der. Fint med energi, ser det ud til i begge mandskaber endnu. Simon Skovby får sparket den over mod det bagerste område, men eller får så også et hjørne af det. Om han kan løbe direkte over og tage også. Direkte i handskerne på Benediktsson. Monek han tager sin tid. Det gør han ikke, så han faktisk hurtigt i gang. Selvfølgelig heller ikke så meget på spil. Så der er en bold frem igen. Jagter den også, men umiddelbart farligt det første omgang, men så får han vundet den der. Skal han skyde selv, og så kommer
Brabrand op og få reduceret på måltavlen 3-1. Fik de også lov at lege med. Se om vi kan se den her. Får lige erobret bolden, sendt den videre, og så helt køligt sendt den over i modsatte hjørne. 3-1. Havres målscorer til stillingen 1-3 og nummer 21, Jonas Bergvald. Jonas Bergvald. Vi kan udsætte minimum 3 minutter til den ordinære spilletid. 3 minutter lyder det til, at stadionspeakeren fik nævnt. Eller meldt, at der er lagt til kampen. Må der også give lidt til Brabrand selvtillid lige at komme op og få pyntet lidt op på måltavlen. Der er lige målrig kamp, vi har været vidne til her den lørdag eftermiddag i anden division. AB, der har siddet på rigtig meget af kampen, men Brabrand alligevel har lykkes med at finde frem til et eller andet i den anden ende, og får også lige smidt en bold i kassen her til sidst. Ja, lige langt nok holder den inde. Så hurtig igangsættelse af Brabrand, så de kan komme op og få gjort mere, men bolderobring af hjemmeholdet igen. Ikke noget frispark. Spillet fortsætter, så når den ind foran, og så bliver den clearet. Så vi lige kan få set målet igen. Brabrand, der får reduceret og sendt den fint i kassen til 3-1. Og det skulle også blive det for dagens kamp mellem AB og Brabrand. Hjemmeholdet fra AB vinder 3-1 her i anden division og bevarer deres førsteplads.